God eftermiddag. Det er bare sådan en søndag. Så kom i tanke om, jeg har en pose chips stået på kolen. Skål chips. Men det er så glemt, at når jeg bruger det der shopperkreditkort, at man så skal være nogle penge på ens konto, hvor den er linket til. Jeg har ikke nogen penge tilbage på min bankkonto. Så det har jeg glemt, så faktisk havde jeg gæld til den på lidt over 10 kroner. Fordi jeg købte for 20 kroner. Så det fik jeg ordnet. Så jeg købte harddisk på sådan noget 30 dages kredit, så nu skal jeg altså skal være 1300 der. Nu, men på den gang, så har jeg fået sådan en ny ekstern harddisk, sådan en. Kommer en gang i næste uge. Og nogle flere hukommelseskort. Og det er så uden at bruge min kaskredit, som jeg plejer nogle gange at gøre. Eller den der, man kan også købe ting online på den der. Så der mangler så 4 gange 2.000 kroner, så der er altså også mange penge. Når man er på førtidspension, så betaler 2.000 afdrag. Det er fordi, den står, restgælden står på 4 måneder. Så jeg kan jo ændre det, der er sådan en app, jeg kan ændre til 24 måneder, kunne jeg få 1400 mere. Der er også slik, man lader gennem det. Købte sådan en kæmpe pose slik her, 47 kroner. Så jeg kan spise noget, der er 2050. Det er så åbenbart, det er sådan et brusentilbud. Det er sådan 50 kroner billigt, så er der så 50 kroner ikke så mange penge i dag. Sådan en rulle bolle af kajda, sådan en koster 50 kroner også. Så men nu er det også sådan noget kip-tip, så til at være lidt mere dyre i det. De er også gode.